Jeg er ude i sådan et ærende. Det er vel en meget vanskelig sag at tage sig på. Men jeg gør det alligevel gerne. I håber om at blive af med den slyngel til en stedsøn. Ja, han går altid og ser skævt til mig i huset. Han lader sig mærke med, at jeg fik hele arven efter hans mor. Ja, han fik ikke den tredjedel af arven, som han efter loven havde krav på. Der har han jo ganske ret. Men den gode Karl, han må da affinde sig med, at det gik, som det gik. Ja, der har han bare rynket på næsen så meget, som han vil. Jeg fik dog pengene. Nå, det er på tide, jeg går til herr Leonardo og forretter mit ærne. Hvad kommer? Er det ikke her i Ronimus, jeg ser? Hvad må han vel ved huset der? Godmorgen, nabo. Er I på frie fødder? Det er ikke langt fra, herr Gotthard. Og det er i huset der? Det er lige ved. Så tror jeg, I får rynker i panden. Hvordan det? Hvad pokker vel I med en ung jomfru på 18 år? De der i huset er det ikke noget andet. Med mindre I vil have en af tjenestepigerne? Nej, min tro ved jeg dig. Nej, det er den unge jomfru, jeg er ude efter. Det tænker jeg vel, hvad I gør. Er I Ronimus? Ja, det er skam vel betænkt. Det er ikke for mig selv, jeg frier. Det er for min stedsøn. Nå, det er jo noget andet. Men er han da ikke så stor, at han kan fri for sig selv? Jo, jeg tror allerede, han har friet. Ja, og at han er ganske kendt med pigen. Nej, han har sendt mig for at begære forældrenes samtykke. Får han den jomfru, så bliver han mindst vel lykkelig. Nej, det kan da min tro ikke være meget lykke ved. Ja, de forældrene, de regnes ikke for at være bemidlede folk. Det er sandt nok. Men hun har da fået 20.000 rigsdaler i testamentet. Hun har da for fanden heller. Nej, er det virkelig sandt? Ja, det ved vi jo alle. Men nu vil jeg ikke opholde ham længere. Farvel, nabo. 20.000. Og lykke på rejsen. 20.000. 20.000. Det er alt for meget for den slyngel. Ja, sådan en sum penge. Det var lige noget for mig. Så jeg har selv 40-20.000 rigsdaler, hvis man dertil tillægger de 20. Så bliver det 60-20.000 rigsdaler. Og om jeg nu spiller min sted som det pus og frier for mig selv, så... Nej, jeg vil komme til at høre ilde alle vegne derom. Det er jo fandme en tilfredsstillelse for en ærlig mand. Jamen, hvad gør man ikke for 20.000 rigsdaler? Ja, for 20.000, ja, de vokser jo ikke på træer. Nej, lige Ronius, nu må du tænke dig godt om. Ja, den eneste ulykke er jo, at jeg er gammel, og jomfruen, hun er så meget ung, så... Nej, det går nok ikke ret an. Jeg må for en gang skyld være ærlig. Ja. Det er altså fandme tilfredsstillelse. Jeg kan ikke så let få den af mit hoved. Jeg beder jomfruen om forladelse, at jeg kommer så tidligt på dagen. Alt forladt, min herre. Han er meget velkommen. Tør jeg spørge frøkenen, om hun er datteren i huset?
Jo, til tjeneste. Tør jeg yderligere spørge, om hvor gammel er jomfruen? Jeg er ikke ret gammel, herr Hieronymus. Jeg er lidt over 18 år. Jeg har hørt, at hun skulle være hendes forældres eneste barn. Det er sandt nok. Mine forældre har ingen flere børn. Ja, når man kun har et eneste barn, ja, så kan man des bedre optugte det. Ja, så frøken, hun har vel lært adskilligt artigt, såsom at synge og spille og tale fransk. Nej, min herre. Mine forældre har lært mig at forestå en husholdning og andet, som er mere nødvendigt. Nej, har jeg heller haft meget lyst til de galskaber, som de fleste unge jomfruer nogle stunder holde stille. Det lyder godt. Ja, både dyd og penge. Tør jeg yderligere spørge? Om herr Hieronymus vil tøve et øjeblik, så skal jeg kalde på mine forældre. Om forladelse. Må jeg spørge jomfruen, om hun er hendes forældres eneste arving? Det skulle jeg mene, eftersom jeg er deres eneste barn. Men mine forældre kan bedre sige ham det slige ting. Jeg vil straks kalde dem herud. Et eneste spørgsmål mere. Må jeg... Det er glemt, hvad jeg vil spørge om. Hvor gammel, hvilken alder havde jomfruen? Jeg mindes ikke rettere, end han lige har spurgt mig derom, og at jeg svarede ham, at jeg er lidt over 18 år. Men nu skal mine forældre straks have den ære at være hos ham. Med hendes tilladelse... Og med hans tilladelse vil jeg forlade ham lidt, for at bringe mine forældre herud. Jeg er da helt leveret. De har både skønhed, dyd og penge. Der er alt, hvad der kan gøre en ærlig mand lykkelig. Nå, der ser jeg, de kommer. Til tjeneste, herr Hieronymus. Men hvor kommer det, at jeg har den ære at se ham i mit hus? Jeg er kommet i et meget vigtigt ærende. For at forrette dem en sag, jeg har tænkt over i lang tid. Jeg er kommet for aller erbødigst, efter længe at have overvejet at begære deres datter til ægte. Ja, så. Ja, jeg har hørt rygter om, at deres udmærkede stødsøn har tanker til vores datter. Og det er en sag, herr Hieronymus, som vi ser meget velvilligt på. Ja, det kender jeg ikke noget til. Jeg er kommet for at begære hende for mig selv. Lille mand, det må jeg nok sige, herr Hieronymus. Der er noget, der er fuldstændig galt. Manden er en gammel mand, og hun er en ung pige på 18 år. Der er dog ikke noget usædvanligt i, at en gammel ældre mand gifter sig med en ung jomfru. Det må jeg sige. Hverken jeg eller min mand samtykker i det. Partiet er alt for ulige. For det første er jeg ikke så gammel, som jeg kan synes at være. Og for det andet, så har himlen begavet mig med gode midler, nemlig 60.000 rigsdaler, så... 60.000 rigsdaler, siger han. Ja, 60.000 rigsdaler i rede penge, så... Og det i rede penge. Ja, alt i rede penge. Er det så ikke et passende parti? Jeg troede, herr Hieronymus var en meget gammel mand. Men eftersom jeg hører, at han slet ikke har den alder, som jeg tænkte, så ser jeg ingen ulighed mere. Han er dog for gammel til hende. Hold mund, min hjertemand. Du vil altid føre ordet. Lad mig tale. Eftersom herr Hieronymus ikke er så gammel endda, og det er himlens vilje, ja, så kan vi ikke afslå hans begæring. Jeg vidste, at det er himlens vilje. Ja, jeg kan sige, at ingen mand har tænkt mindre på ægteskab end jeg i den henseende. Den sorg, som min kære særlige kones død forsagede mig. Til jeg kan sige, vi levede ligesom børn med hinanden, og i de 10 år, vi var i ægteskab sammen. Der var der aldrig et eneste ord imellem os. Den kone vil blive lykkelig, der får sådan en mand. Ja. Men da så min særlig afdøde kone lå på sit yderste, så kaldte hun sig til mig.
græd ikke, min kære. Du skal finde en ung jomfru, som skal være dig til trøst i din alderdom. Hvorpå jeg replicerede, tænker aldrig, at jeg gifter mig igen. Nej. Kære kone, hvor finder jeg... Hvor finder jeg nogensinde en kone, som har ikke tænker på det. Den stakkels mand kan ikke tænke på sin kone, uden at han igen græder. Min kære kone sagde, du skal finde en ung jomfru her i nabolaget ved navn. Hvad er det, deres kære datter hedder? Hun hedder Leonora. Ja, det var lige det, hun sagde. Du skal finde en ung jomfru ved navn Leonora, som skal være der til trøst i din alderdom. På den kære salige kone, æret være hendes minde, opgav hendes fjorte kære døde. Ja, da det replicerede jeg overhovedet ikke på, i det jeg var fast besluttet på at henleve resten af mit liv i ensomhed, og kun at bekrævede min kære salige kones død. Men så for 2 måneder siden, der så jeg deres datter på gaden. Og der var det, ligesom jeg hørte, en stemme fra himlen. Nå. Min kære afdøde kone sagde, dette er den jomfru, som skal være dig til trøst i din alderdom. Ja. Man kan jo tydeligt se, at det er himlens vilje. Jeg gik derpå ganske forvirret hjem. Faktisk besluttet på at slå det hele ud af mit hoved. Men hvad jeg end gjorde, så stod deres kære datters ansigt for mit åsyn. Og jeg hørte igen og igen denne stemme fra oven. Dette skal være din trøst i din alderdom. Herre Hieronymus, vi synder jo imod himlen, om vi væger os ved at give ham vores datter. Nu ikke så hurtigt, hjertekone. Du er en kælling, min hjerte. Jamen, hører du da ikke, at det er himlens faste råd, at vores datter skal have en mand, der ejer 60.000 rigsdaler? Vi kan jo ikke love hende bort, uden at vi først har hørt hendes mening. Du er en kælling. Lad nu mig tale. Se der, herre Hieronymus. Der har han min hånd på, at han skal have min datter. Jeg takker alle kærligt, madame. Og han kan stole på mit løfte. For jeg er ikke en kone, der vil fratage min mand sin myndighed. Så hvad jeg lover, det holder jeg. De har et ædelt hjerte, madame. Og den mand er lykkelig, der har sådan en heldemodig kone. Jeg vidste, at han er lykkelig. Jeg gamle menneske mærker det på min krop hver eneste dag. Hvad siger du, mand? Jeg siger intet andet end, at det nok kan lade sig gøre. Men... Kom her, Hieronymus. Lad os gå lidt ind sammen, så vi i en rum kan tale videre derom. Og jeg har dog nærmere vej til jer hus igennem vores bagport. Leonora og Pernille, kom her. Og bliv her, til I kommer tilbage. Jeg føler mig så underlig, Pernille. Hvorfor dog det, min jomfru? Over det vil sige, Monsieur Hieronymus gør os i dag. Det er jo noget, som jomfruen bør glæde sig over. Ved du, hvad det betyder? Det er sandt nok. Men hans opførsel mod mig var så sælsom. Hvordan det? Jeg synes, han opførte sig så underligt. Jeg vidste godt, at han kom for at fri for sin stedsøn. Men han virkede ganske forvirret og spurgte mig om en masse bagateller, som ikke var værd at svare på. Ja, han gav 2 eller 3 spørgsmål om den samme ting. Og endelig, hver gang jeg ville gå ind for at kalde på mine forældre, holdt han mig tilbage og sagde, nok et ord, min smukke jomfru. Det er jo ikke, alt sammen ikke noget, jeg synes, man behøver at bekymre sig yderligere over. Du kan jo nok forstå, kære jomfru, at når han kommer i sådan en særlig visit, så kan han jo ikke tale, som når han kommer til en almindelig visit. Der er du bare ved godt mod. Nu sker snart det, du har længtes efter.
Jeg kan dog ikke beskrive, hvor sælsom han kommer mig for. Og jeg kan ikke beskrive, hvor sælsomt hun kommer mig for. Du gør dig griller i hovedet over slet ingenting. Mener du da, det intet betyder? Nej, jomfru, bryd ikke hovedet mere med det. Hov, nu se, der kommer hendes forældre alene tilbage. Nu kan du snart komme ud af drømmen. Vi har haft en vigtig sag for med denne mand. Dig angående, min datter. Mig angående? Ja, dig angående. Og jeg kan fortælle dig, at du snart kommer i brudeseng. Jeg takker mine forældre, at de har omsorg for mig. Kender du ellers denne mand, som var her? Ja, jeg ved, hvem han er. Ved du, hvad hans ærende var? Jeg har kunne gætte mig til det. Det var et tilbud, som man ikke kunne afslå. Til først er han en ærlig person. Det tror jeg gerne. Og for det andet, så er han meget velbeslået. Ja, det skulle jeg ikke kunne sige. Jeg ved det. Og for det tredje, så har han vist prøver på, hvad slags ægtemand han vil blive. Hvilke prøver? Jeg bryder mig dels ikke om, at han har vist prøver på andre. Ja, vist har han vist prøver. Sig, han kom til at græde, da han talte om sin forrige kone. Man bare tager fejl. Han har aldrig været gift. Jeg ved bedre. Han har været 2 gange gift. Mamma må forsikre sig på, at han aldrig har været gift. Ej, hvad prøver du om? Mener du da, at den store stedsøn, han har, er en, der er vokset op i hans have? Ja, Leander hans stedsøn. Din tilkommende kæreste hedder ikke Leander. Men Hieronymus? Er det ikke sønnen, som mamma taler om? Nej, mit barn. Det er jo faderen. Det er faderen, som frier. Det er faderen, som har fået løfte på dig. Og det er faderen, som du skal danse i brudeseng med. Og jeg siger, at det er sønnen, som frier. Og det er sønnen, som hun har fået løfte på. Og det er sønnen, hun skal danse i brudeseng med. Hør du næstvis, hvad kommer alt det her dig ved? Men det kommer mig så meget ved, at jeg aldrig giver mit samtykke dertil. Du tror vel ikke, at vi skal spørge om dit samtykke? Jeg skal hellere hugge hovedet af hende, end hun skal have det gamle nikkehoved. Tør du kalde en brav mand for et nikkehoved? Din laptaske! En mand, der har sådan en agtelse, der har levet så kærligt i sine forrige ægteskaber, at han end ikke kan tale om sin sidste kone, uden at tåle strømmer eller hvad han skiller. Min kære hjerte, madame. Lad jer nu ikke narre sådan et falsk skidt. I var jo selvvidne til her i selvsamme gade, at der var en mand, som prølede sine 3 koner til døde. Og alligevel, hver gang en af dem døde, så hylede og græd han som sådan et afsindigt menneske. Og min sandt, om han ikke snørrede os alle sammen med det skinhellige skidt. Og blev gift en 4. gang. Det er noget andet. Han var en værre slyng. Jeg har min sanden ikke højere tanker om herr Hieronymus. Jeg tror, de er slyngler. Begge to. Hør, min mand. Vil du finde dig i, at en tjenestepige overfuser mig? Nej. Hør, Pernille, det lyder ikke godt, at du sådan overfuser madame. Og det lyder da slet ikke godt, at min mand er sådan et lokkefår. Se engang, hvor han stiller sig op. Hør, Pernille. Jeg har ladet dig vokse op i mit hus fra din barndom. Jeg er din mor tak skyldig, fordi hun opfostrede min datter i mit fravær, mens jeg og min mand var i Tyskland. Jeg vil nødig slå hånden af dig og drive dig ud af huset. Men hvis du fremturer med sådan en næsvished, så er jeg nødt til at vise dig døren. Jamen, det er jo netop, fordi hun har vist mig så meget en godhed og ladet mig vokse op ved siden af hendes datter,
At jeg ikke kan se, at man arbejder på andet end hendes ulykker og fordærv. Er det at arbejde på hendes ulykker og fordærv? At skaffe hende en brav mand med 60.000 rigsdaler? Jeres datter begår en stor fejl, hvis hun tager sig en mand for pengenes skyld. Hun trænger jo ikke til hans 60.000 rigsdaler. Hun jo ikke selv mangler midler. Ej, sådan et ægteskab, det er lasteværdigt på mindst 2 måder. For det første, fordi hun ikke gør det, der gør hende selv glad. Og for det andet, fordi så vil hun tage det, som naturen har tænkt på til os fattige piger. Hvad har naturen så tænkt på til dig? Naturen vil, at det ene skal bøde for det andet, for at holde sammen på verden. Og derfor så bør sådan en giftesyg gammel knark tage sig en fattig pige, så kan han blive lykkelig ved de 60.000 rigsdaler, og ikke en rig jomfru, der slet ikke trænger til pengene. Du tror vel ikke, at en rig mand med 60.000 rigsdaler tager en tjenestepige som dig? Ja, sådan et parti, det er nu ikke så ulige endda. Til kommer han med rigdom, så kommer han også med hosten og hakken og et usundt gammelt lægeme. Og kommer jeg med fattigdom, så kommer jeg med styrke og sundhed. Og så kan det ene balancere med det andet. Nej, madame, verden er gal nok en dag. Lad os ikke gøre den værre ved at lade gamle, bemidlede mænd gifte sig med unge, rige jomfruer. Ja, så fylder vi jo bare verden op med ammer og hanrejer. Det er en mærkelig snak. Jeg ved ikke, hvad du vil sige. Hvis de rige jomfruer gifter sig med de bemidlede gamle mænd, ja, så tager de jo chancen for os fattige piger for at gøre lykken gennem giftemålet. Ja, så går vi og bliver så trætte af os selv, at vi har ren desperation. Ja, bliver til ammer. Sikke dog en forbandet snak. Ja. Og hvis vi tvinger de smukke, rige jomfruer til at gifte sig med de gamle mænd, så fylder vi jo bare verden med hanrejer. Min datter er alt for vel opdraget til, at hun skulle være sin mand utro. Ja, og jeg holder for, at hun er alt for godt opdraget, hvis hun ikke gør ham til hanrej. Ja, jeg skal for min del sige, at jeg aldrig skulle kendes ved hende, hvis hun ikke gjorde. Og nu må madammen høre, om jomfruen ikke er af samme mening. Ikke sandt, jomfru? Hør, madame. Hun tiger og samtykker. Hør, Pernille. Jeg mærker nok, at du ikke bliver gammel i mit hus. Til din uforskammelhed går dog for vidt. Men man må jo i alle forhold både høre for og imod, og især i sådan en vigtig sag. Det er måske rigtigt nok. Men jeg hører dig slet ikke sige noget vigtigt mod dette ægteskab. For det første er han en rig mand, og det er meget vigtigt at tænke på, når man vil gifte sig. Jamen, kære madame, du gør jo ægteskabet til et rent købmandskab. Om jeg var en præst, så skulle jeg slet ikke vide den. Og hvis jeg bliver tvunget dertil, så vil det lyde nogenlunde sådan her. Kære Leonore, vil du gifte dig med denne mands veksler, obligationer og redde penge og så videre? Sikke noget sludder. Manden er ikke meget over 60 år. Hun kan ellers få børn med ham. Ja, vist kan hun da få børn. Det er ingen kunst. Hun så er han bare 100 år. Og kan ikke en, så kan en anden. Og når herr Jeronimus klager sig derover, ja, så må forældrene jo give en erstatning. Som om han havde købt en falsk vare, som sådan en gammel mand ikke var tjent. Det er lutter pølsesnak, du taler. Var manden 90 eller 100 år gammel, så kunne det være noget. Madame, hvis han var 90 eller 100 år, så skulle jeg intet sige dertil. Ja, for så havde hun da forhåbning om snart at blive enke. Det må være, hvad det være vil. Nu har jeg givet manden et løfte, hvilket jeg aldrig bryder. Det er da en synd at love at slå sin datter ihjel. Det er da en endnu større synd at holde sådan et løfte. Ikke et ord mere, Pernille. Jeg har haft alt for stor tålmodighed med at høre på din sladder. Og du, min datter. Jeg håber, at du ingen ulydighed gør mod dine forældre. For det første synder du på den måde.
og for det andet så hjælper det dig ikke. Så jeg har givet min hånd og mit løfte til den gode, ærlige mand, hvilket jeg på ingen måde vil bryde. Jeg vil nu forlade dig lidt, for at give dig stunder til at tænke over, hvad der er bedst for dig. Himmel, det er ude med mig, Pernille. Hvis denne storm ikke kan afvendes. Ja, vi må finde alle vores kunster frem, så vi kan... Se! Der er Leanders hænder. Jeg kan vide, hvad han er ude på, som han lister sig frem. Kom, lad os gemme os her. Hun plejer altså at stå i døren og kigge efter mandfolk på den tid. Det er mig, han taler om. Men nu har fanden taget hende. Nå, så langt væk er jeg nu ikke. Hvis det blinde fjols ellers ville se sig om. Havde jeg bare et ønske, så vidste jeg nok, hvad det skulle blive. Jeg ville hverken ønske mig rigdom eller stor ære. Nå, men gad nu godt høre, hvad det ønske var. Nej, jeg ville ønske, at der stod ind ud af rumpen på Pernille. Så du havde fået ulykke for dit ønske. Jo, for så kom hun ud, og jeg fik hende i tale. Kom du bare der! Henrik! Nå, frøken, stod du der? Jeg sad netop og talte om hende med den største respekt. Jeg hørte nok, hvad du sagde. Og du skulle min sanden fortjene et par ørepiner for den slags respekt. Men nu har jeg brug for din hjælp. Den kattepine, vi er kommet i. Hvad er det galt? Ja, man kan vel se på jomfruens ansigt, hvad der er galt. Så kan han jo gætte det. Men hvad pokker? Jomfruens ansigt lige nu et regnvejr. Lige nu er der vel ikke tid til at hænge ved hovedet. Herre Jeronimus har været ude af fri i dag. Ja, og netop derfor hænger vi med hovedet. Det er dog nogle mærkelige væsener, disse fruentimmer. Altså lige så snart de har fået det, som de så længe har ønsket sig, så skal du ikke på det. Men fik han ikke et løfte af forældrene? Jo, vist fik han løfte, Henrik. Men ulykken er, at han friede for sig selv. Friede han for sig selv? Ja, vist. Og mine forældre har ladet sig forblind af hans penge og taget fornøjelsen fra mig. Det må jeg sige. Det er et af de værste numre, som nogensinde kunne bedrives. Hans søn betog ham hele sin lykke i hænderne. Og så spiller han ham sådan en pust. Gid jeg var byfået bare i 3 dage, så skulle jeg have den fornøjelse at dømme sådan en bas til galgen. Ja, gid du var byfod, Henrik. Jeg skulle få ham til at danse et helt andet sted, den skulle jeg. Min herre, han mærkede nok af hans tavshed, da han kom hjem, at der var noget galt. Og derfor sendte han mig herhen. Men jeg havde aldrig drømt om noget sådan. Jeg må straks hjem og fortælle ham om det. Og som i tide helt på råd. Ja, lad os mødes her om en time, så spekulerer vi tingene igennem sammen. Ak, himmel! Er det muligt, at en far kunne lave sådan et hæslenummer mod sit søn? Alting kan bedrives nu til dags. Men ellers er det de værste stykker, jeg nogensinde har hørt tale om. Men der ser jomfruen og Pernille. Se,
Vi er ikke ulykke, så længe jomfruen vil bevæbne sig med standhaftighed og mod. Ej, Leander, I ved ikke, hvilke hårde forældre jeg har. Det må jeg sige. Det er godt nok nogle trøsterige ord at høre fra sin forlovede kæreste. Men min hjerte, Leander, Kald mig ikke hendes hjerte. Kald mig hendes stedsøn. driver du ingen spot med mig? Det skulle være langt fra, at jeg vil drive spot med min stedmoder. Hør så dog, kære Leander. Hvad befaler, kære mamma? Du knuser mit hjerte. Jeg forsikrer hende om, at jeg skulle blive hende lydig søn. Det er da ikke til at holde ud. Så gå der din vej og gør, hvad du har lyst til. Vil du så forlade mig? Jeg gør dig jo en tjeneste dermed. Lad mig bare sige et ord. Hvad befaler, min kære stedsøn? Okay. Er det virkelig sådan, jeg skal høre sådan ord fra din mund? Det er jo den titel, han selv beder om. Hvad er der, kæreste, Leonora? Vend mig ikke mere ryg. Kald mig ikke jeres allerkæreste, Leonora. Kald mig jeres stedmoder. Din ven bliver knust. Nu er jeg kun tilfreds. Jeg forsikrer jer, at jeg skulle blive en god stedmoder. Nu må det vist høre op. Ja, det er jo forskammet. Og jeg som havde tænkt på at finde på et eller andet for at kunne redde jer. Nu må I sejle jeres egen sø. Ja, jeg skal heller ikke bryde mit hoved for jeres skyld. Kom Henrik, nu går vi. Ja, gået! Ja, Vil tilgive os, Pernille? jamen han vil det jo ikke anderledes. Kan du bære det over dit hjerte, Henrik? Ja, og mere end det. Pernille? Monsieur, Henrik, Jomfru. Jeg stoler på dig, Lille. ja, han har da noget at stole på. al min velfærd ligger i dine hænder, Henrik. Det var min tro et dårligt sted at lægge den. Forsvår ikke den tobaksdåse, lille Henrik. Henrik, hvad gør vi? Ja, det er jo ikke godt at være længe vred. Nej, så går der hen og bed hinanden om forladelse. Tilgiv os mig, kære Leander, at jeg svarer om noget besindigt. Nå, Henrik, nu har du jo fået penge på lommen. Så skal du også til at arbejde. Du har jo også fået penge på hånden. Lad os se, hvad du kan gøre. Jeg har bare ingen gode idéer. Det er jo altså sjældent at finde en kammerpige, som ikke kan finde på en intrige. Men lad nu mig råde. Jeg må have på deres tid. Henrik, det gamle ferie kommer her allerede om en halv time. Jeg takker jomfruen for de høje tanker, hun har om min kapacitet. Men en halv time vil slet ikke være nok for sådan et stort værk. Nej, alt hvad her gør nu, det er de med græd beder herr Hieronymus om at stå fast sit forsæt. Og ja, hvis det ikke virker, så må I jo spille syg en dags tid eller to. I midlertid så finder jeg nok på råd. Gå du bort, så lad være lidt ro. Jomfruen må sige, at hun skal have barn med Leander. Nej, du er jo heller ikke. Det er jo bare lapperier. Jomfruen må gøre oprør mod sine forældre. Nej, det du jo heller ikke. Det er jo noget sjusk. Hun er alt for sat modigt dertil. Jomfruen må... Nej, det duer i hvert fald ikke. Hvad dog en forbandet
lynglagte hjerne, jeg har. Nu tror jeg har fundet på noget. Herre Jeronimus, han skal ned med nakken. Han skal hænges. Ja, han er allerede hængt. Jeg kommer lige i tanken om, at jomfru Leonora som spæd blev opfostret hos Pernilles mor. Det selv samme giver mig anledning til en intrige, som er uden lige. Ja, men jeg må have andre i ledtog med mig. Jeg må ud og lege et par gavtyve, som endnu er dig. Men det ser den gamle slynge komme. Må hellere komme til side, som ikke ser mig. Jeg har min tro optalt hver minut, siden jeg gik herfra. Jeg mener, når jomfruen hun ser mig så smukt pyntet, ja, så skal hun nok få lyst til mig. Jeg må Velkommen igen, min kære tilkommende svigersøn. Han kommer hurtigere, end vi havde forventet. Når man er forelsket, min kæreste mamma, ja, så går man jo for fulde sig. Det er mig kært, at han er forelsket. Ja, det var deres datter lige så kært. Bær I kun ingen bekymring derover. Hun skal nok blive forelsket. Han ser jo ud som en ny fjerskilling. Ja, jeg takker jo himlen for, at jeg er så velskabt. Ja, jeg så heller ikke værst ud i min ungdom. Han ser så mindst stadig ganske godt ud. Men sindet og velstanden er jo det eneste, man må tænke på. Det er sandt. Det er sandt. Og himlen har jo begavet mig med en ganske god velstand. Og jeg har, når jeg selv skal sige det, så nobelt et sind, som noget menneske kan have. Ja, det har herr Jeronimus jo vist mere end tydeligt. Men nu vil jeg straks kalde på min datter, så han i en rum kan tale med hende. Leonora og Pernille, kom herud. Eftersom at jeg af flere forskellige tegn har fornummet, at himlen selv har begavet mig jomfruen til min trøst og ære, er jeg nu kommet for at åbne mit hjerte for yder og for at begære hende til min ægtefælle. Det er meget muligt, at herr Jeronimus har haft sådan indskydelser. Jeg derimod har tydeligt mærket, at himlen ikke har bestemt mig ham til glæde og fornøjelse i min ungdom. Ingen mand kunne have tænkt mindre på ægteskab end jeg. Jeg i den henseende, den sorg, en særlig kones død, forsagede mig, til vi levede i sådan et kærligt ægteskab, at det rygtes ud over den ganske stad. Jeg er ganske vist en lille del af denne stad, men jeg har aldrig hørt om noget sådan. Jo, det er skam noget alle taler om. Ja, hvad jeg ville, det var også den Guds engels højeste ønske. Og hvad det var, den Guds engels højeste ønske, det var også mit højeste ønske. Ak, det var én sjæl i tvinde legeme, men den halve sjæl er nu borte. Ak. Men var det så ikke bedst, at herr Jeronimus forblev i egentlig stand, så de to adskilte sjæle kunne forenes igen i det næste liv? Jo, men hvem kan dog modstå himlens vilje? Men skulle det være muligt, at det kunne være himlens vilje? Jeg vidste, det himlens vilje. Ja, min kære særlige kone sagde, da hun lå på sit yderste. Du skal finde en ung jomfru, som skal være dig til trøst i din alderdom. Nå, og sagde hun også, at jomfruens navn var Pernille? Ja, vist gjorde hun det. Hun sagde, du skal finde en ung jomfru ved navn Pernille, som skal være dig til trøst og glæde i din alderdom. Jeg tror ikke, at Jeronimus har ret deri. Til jomfruens navn er Leonora. Hør, jeg taler ikke med dig. Jeg taler kun med jomfruen. Ja, dette tænkte jeg ikke nærmere over, før jeg efter noget tid så jomfruen på gaden. Og det var ligesom, der stak en kniv i mit hjerte. Og ligesom jeg hørte dette ord, det der er den jomfru Pernille, som skal blive din trøst i din alderdom. Og siden den tid, der har jeg ikke haft ro, før end jeg fik
tilsagn på hende fra hendes forældre. Sikke mange onde mennesker, der findes i denne stad. Hvad skal det betyde? Ja, der er jo nogen, der vil sige, at herre Jeronimus kom for at fri for sin stedsøn. Ja, det er ikke sandt. Det er kun onde menneskers snak. Ja, det siger jeg med. Men hvis nu man kunne bevise, at han kom for at fri for sin stedsøn, hvordan kan det så være himlens vilje at fri for sig selv? Hør, jeg taler ikke med hende. Jeg taler kun med Jom. Hvad enten herr Jeronimus har haft den ene eller den anden hensigt, så kan jeg sige ham dette, at jeg allerede har givet mit hjerte bort til en stedsøn, Aleander. Ja, nu skal jeg jo ikke sige noget ondt om min stedsøn, men jeg må jo sige det som sandt er, at det parti, det kan hun aldrig blive tilfreds med. Han er min lige, både alder og stand, og jeg har fundet, at han er værd at holde af. Ja, om hun kendte ham så vel som jeg, så sagde hun ikke så. Og han er herr Jeronimus' stedsøn. Jeg vidste, at han er min stedsøn. Ja, det hører man nok på anbefalingerne. Hør, jeg taler kun med jomfruen. Jeg forsikrer jomfruen om, at hun vil blive ganske ulykkelig med ham. Jeg vil alligevel våge det, til med har givet ham ægteskabsløfte, som jeg ikke kan bryde. Ja, og det er givet uden hendes forældres tilsagn, så det er derfor ugyldigt. Kan man vente sig andet end et ulykkeligt ægteskab, som han vil tvinge mig til? Men der er mange, der lader sig trække til ægtesind. Men siden blev ganske fornøjet af det. Han vil aldrig evighed blive fornøjet med mig. Ja, den bitterhed, den vil forgå efterhånden, som tiden den forgår. Om der ikke fandtes et eneste horn i byen, så skulle jeg min sanden skaffe ham et par stykker. Ja, I skal aldrig komme inden for min dørtærskel. Jeg skal nok komme ind. Om så jeg skal komme ned gennem skorstenen. Jeg beder herr Jeronimus med grædende tårer om, at han afstår fra sit forsæt. Ja, det er mig ganske umuligt. Vil han, der gør mig ulykkelig? Nej, svært om. Jeg vil til med gøre hende ganske lykkelig. Nå, min kære tilkommende svigersøn. Hvordan er han fornøjet med min datter? Ganske slet. Hun har erklæret helt tydeligt, at hun aldrig vil kunne elske mig. Og jeg erklærer tydeligt, at hun aldrig skal elske nogen anden. Hør, du vandartede pigebarn. Gid jeg aldrig havde bragt dig til verden for den hjertesorg, du gør mig. Gider jeg også aldrig at bragt til verden, på grund af den ulykke, mine forældre vil styrte mig ud i. Er det ulykke at skaffe dig en brav, velstående mand med 60.000 rigsdaler? Penge uden fornøjelse er kun en meget ring indgang til ægtestand. Der har vi det. I forelskede piger ser kun efter ungdom og kønne ansigter. I tror bare, at det er det, der kan skaffe jer fornøjelse. Men når den første hede er over, så begynder vi, men alt for sent, at begræde vor dårligdom. Så er den heftige kærlighed forvandlet til had og uenighed i ægteskabet. Nej, tværtimod. Når man gifter sig for at komme til penge, så vokser kærligheden mere og mere. Så meget endda, at den, der synes grim i begyndelsen, vil vi elske at se på, når vi tænker på den velstand, han har bragt os i. Men, min kære mamma, Men, min kære datter, du er alt for ung til at dømme om din egen velfærd. Dine forældre ser bedre, hvad der tjener, end du selv. Jeg håber, at når vi har været gift i et halvt år, at hun ikke vil bytte mig med selv den flotteste unge. Ja, det samme håber jeg, og derfor vil jeg